Det er bridgen, den bygger op til omkvædet. Og hvad siger han så i omkvædet? Han siger, ain't nobody love you like I love you. You're a good girl, and that's what makes me trust you. Late at night I talk to you. You will know the difference when I touch you. Mine damer og herrer, her er der smæk for skillingen. Det første, ain't nobody love you like I love you. Det kærlighedsbegreb, han går ind og anvender her, er selvfølgelig en henvisning til kampen, eller hvad kan man sige, splittet mellem det mere græske eros over for den i højere grad hebraiske agape-kærlighed. En kærlighed, som man ser i agape-kærligheden, er sådan den bibelske Gud elsker mennesket på den her store, selvopoffrende, rene måde, hvor eros er mere det erotiske, sådan noget lidt mere værtsligt. Men Justin, han spiller her på, at han har den rene agape-kærlighed. Efterfølgende, you're a good girl, and that's what makes me trust you. Der er altså en forudsætning for Justin Timberlakes tillid til hende pigen her, og det er, at hun er god, at hun opfylder nogle bestemte dyder. Igen en henvisning til rigtig meget, især antik etik, om at dyderne går forud for det gode liv, forud for lykken osv. Og så kommer noget lidt interessant. Late at night I talk to you. Her sætter han altså rammen. Han beskriver vel egentlig først her, hvor det her det udspiller sig. Det udspiller sig sent om natten. Skal vi tænke det som, at det bogstaveligt talt er sent om natten, eller er det måske mere i en overført betydning? Et citat, I helt sikkert vil blive bumpet i stykker med i løbet af det næste år af Schatz. Det er også fra vores gode ven Hegel, der siger, at Minervas ugle flyver først ved skumringstid. Og det går der lige lidt tid, inden man fatter, hvad meningen med det er. Men det handler om, at Minervas ugle, Minerva, som ligesom er visdommen, den her ugle visdom, den kommer først, når natten falder på, når mørket falder på, når der er en eller anden art nedgangstid. Hvilket man for eksempel ser ved, at filosofi i højeste grad bliver bedrevet, når samfund har deres nedgangstid, ikke når de har deres guldalder. Det vil I komme til at høre en masse dejligt mere om. Men i den her sammenhæng handler det om, at nu er natten faldet på i hovedpersonens liv. Vi er i en eller anden skumringstid her, og det er her visdommens ugle, den flyver. You will know the difference when I touch you. Igen, så kommer der det handler om en berøring af, hvad vi måske er ved at kunne fornemme, at Justin, han faktisk personificerer sig selv som Gud. Og det er ham, som der berører hende kvinden her. Hvilket igen leder os tilbage til dels til Aristoteles og hans eudaimonisme-begreb, der netop handler om en slags guddommelig berøring i mennesket, som er lykken, hvor til at der så vil kunne mærkes forskel. Og det leder os også over til meget apropos det Thorup, han sagde før, om at geniet var ligesom det, der var blevet berørt af det guddommelige og så videre. Tænker man i romantikken, at der er en oplevelse af guddommelighed for modtageren af sangen her. Og det er jo vældig interessant. Nu tager jeg en tår af. Yes. Vers 2. Nu kommer der sådan et slags modspil til det første vers. Det er nemlig et stort udtryk for kynisme. Fordi det han siger, det er: People are so phony, nosy, cause they're lonely. Aren't you sick of the same thing? They say so and so was dating, love you or they're hating, when it doesn't matter anyway, cause we're here tonight. Det som langt det meste af verset, ned til de sidste 2 linjer, er et udtryk for, det er Søren Kierkegaards kritik af småborgerligheden. Han beskriver her, hvordan alle de andre folk er sådan lidt lalle, lidt ligeglade, lidt falske. Og det er det småborgerligheden er. De tænker ikke rigtig over, hvad de laver, de følger bare strømmen. Og det er det, der bliver lagt afstand til nu. De sidste 2 linjer, when it doesn't matter anyway, cause we're here tonight, er igen den her afstandstagen til det småborgerlige, til det materielle. Der er noget højere, altså som platonisk, at det materielle, det bliver lige meget i møde med det guddommelige. Alle de der andre ting, alle de andre folk gør, bliver lige meget, fordi nu står vi over for det her stærke. Ja, så kommer bridgen igen. Det var den, vi havde før, hvor at der ligesom var det her element af give slip, komme ind i ekstasen. Så kommer omkvædet, der handlede om Justins kærlighed til hende personen her, at hendes udvælgelse forudsatte hendes dydighed, og at han ville komme som visdommen til hende om natten, og at hun ville have en lykkeoplevelse af det her. Det var det omkvædet jo handler om, som vi alle kan huske. Og så kommer vi til C-stykket.
hvor at det primært begynder at handle om lykke, og han går lidt ind på en teologisk bane igen. Han siger, yeah, you know, I can make you happy, I can change your life. If you give me that chance to be your man, I won't let you down, baby. If you give me that chance to be your man, here, baby, put on my jacket, and then. Igen, det handler først om, I can make you happy. Det handler om lykke, det her. Men der er også en meget tung nytestamentlig symbolik i det. Han siger 2 gange, at I will be your man, hvor vi jo kender fra det nye testamente, at Jesus omtaler sig selv som brudgom, der ligesom skal ægte sit folk. Altså, Justin sætter sig selv i Jesu Kristi sandaler. Han siger, here baby, put on my jacket, hvilket er en direkte reference til Romerbrevet kapitel 13, vers 14, hvor at Paulus han skriver, men iklæd jer Herren Jesus Kristus, og vær ikke optaget af det kødelige. Altså, det er jo meget subtilt, han lige sniger sådan en bibelreference ind der. Men det er tydeligt, han siger, at tag min jakke på, iklæd jer mig, iklæd jer Kristus. Og så kommer D-stykket. Hvad sker der så, når man har iklædt sig Justin Timberlakes jakke? Så siger han, maybe we'll fly tonight, I just wanna love you. Yeah, yeah, yeah. Maybe we'll fly tonight, I just wanna love you, girl. Her har vi altså ekstasen. Hun er helt ude og flyve, hende personen nu, og vi har den her Minervas ule, visdommens ule, der ligesom nærmest bærer hende, som hun flyver med igennem. Jamen, det er jo total ekstase, det der sker her. Hun har ligesom opnået det højeste stadie. Og så kommer modstykket igen, så er det nærmest jorden, der kalder tilbage op på hende. Det er værtsligheden, der kalder. Og der kommer det her længere rapstykke, som jeg ikke lige vil læse op. Men jeg vil pointere nogle enkelte ting derfra, og det er dem, som der ligesom er sat streg for. Han siger, take a few shots, let it burn in your chest. Der er et aspekt af alkohol i det her. Han begynder at tale om sex senere, der kommer joint, nogle stoffer, altså det er de her mere værtslige, jordnære ting, som der kalder med andre ord fristelsen. Eller det er, hvis man skulle beskrive det freudiansk, så er det spørgsmål om afledninger, om nydelser, hvor der ligesom siger, hey, drop alt det der, du kan glemme alle dine sorger ved ligesom at dunne dem med alkohol, med sex og med stoffer. Og det er sådan en naturalisme eller en materialisme, der også kalder. Altså, glem alt det der højtflyvende noget, tag hvad du har her nøde, og er der problemer eller et eller andet, jamen så kan du mere eller mindre drikke det væk. Det er sådan det, der bliver kaldt på en, som jo er i skarp kontrast til det, der har været tidligere. Det er altså også en slags ekstase eller oplevelse, der bliver tilbudt, men ikke i en åndelig, en guddommelig forstand, men i højere grad i en freudiansk, altså bare en afledning, en måde at komme igennem livet på. Så det er ligesom et modstykke til hele resten af sangen. Man kan også se, at genren skifter, det bliver pludselig noget rapmusik. Så det er lidt noget andet, der sker i sangen der. Yes. Så kommer D-stykket igen. D-stykket er det, der handlede om den her gode ekstase, den hun lige var på lige før. Og så kommer omkvædet med kærligheden, med udvælgelsen og med åbenbaringen igen. Jeg har i hvert fald lidt indtryk af, at den person her måske faktisk vælger det gode, eller vælger det, som Justin han reklamerer for her. Og så sker der noget musikalsk. Han siger, break this down. Musikken lukker ned på nær trommerne, der bare kører videre. Og så siger han, you know, I used to dream about this when I was a little boy. Det, som han jo tænker tilbage på her i hans guddommelige skikkelse, det er tilbage før der var noget. Det er også derfor musikken den falder væk. Det er nok ting før skabelsen, før at jorden fandtes og første Mosebog og så videre. Så var der kun trommebeatet. Og det var allerede fra den gang, så har vor kære Timberlake drømt om det her. Han har drømt om forholdet til hende her kvinden, eller mere bredt drømt om forholdet til sit folk, sit udvalgte folk. Og så kommer så igen, sometimes people are just destined to do what they do. Han siger, allerede fra den gang, så var det præetableret. Det var forudbestemt med Leibniz ord. Jeg har lagt en plan ud fra den gang, og der er styr på det. And that's what it is, now everybody dance. Hvordan skal vi forholde os til det sidste der? Jo, han siger, selvom det hele er forudlagt og skemalagt, og der er praktisk talt ikke nogen fri vilje i det her, så siger han, lev alligevel, lev æstetisk dansen som et billede på det æstetiske, det glade liv, et liv i lykken.